Svært ved at følge med. Jeg tror lige, at lave publikumstester, inden jeg slutter her. Nu skal jeg fortælle, hvordan det hele hænger sammen. Og det er mest for at hjælpe de voksne. Og se, herovre hænger den blå sammen med den gule, og den side herovre, der hænger den hvide sammen med den røde. Så skal vi valge børnene, hvilken er så lige den blå hænger sammen med den. Gule, selvfølgelig gør den det. Og se, så er jeg så meget, meget glad for, at du er kommet i dag, for jeg skal høre dig. Hvilken er så den hvide hænger sammen med den. Nej, den hvide hænger sammen med den blå, og den blå hænger sammen med den hvide. Det kan godt være, at jeg skal spørge børnene i stedet for. Altså alle børn. Den hvide hænger sammen med den. Røde, selvfølgelig gør den det. Så kan vi lige tro en gang til. Jeg har luret det. Vi skal bare tage det lidt langsommere. Altså, den hvide hænger sammen med den. Nej, den hænger sammen med den blå. Jeg kan så fortælle alle børnene, at det er heller ikke nemt at være voksen i vores dage. Er det vel? Nej, du har prøvet det. Det er jo svært, det er. Men alle børn, I ved godt, at den blå hænger sammen med den. Gule, selvfølgelig gør den det. Skal vi så give hende en sidste chance? Jeg skal lige høre, hvor jeg så godt hjælpe hende den her gang. Jeg tror, at vi er nødt til det, fordi hun er voksen. Og når man er voksen, så har man brug for hjælp. Ved hvad? Og hun skal lige have klaret den lille veps der ved. Ej, den smutter væk over til de andre derovre. Nå, godt. Jeg skal lige... Ja, den er væk, den smutter lige derovre. Sådan. Nå, det var godt jo. Så jeg skal nok lige hjælpe dig lidt den her gang. Altså, den blå hænger sammen med den. Nej, den hænger faktisk sammen med den røde. Der så hænger sammen med hvide. Og på det her tidspunkt, så er der samtidig nogen, der siger til mig, Pjavret, er der overhovedet sammenhængende nummer, du står lavere op på scenen? Nej, det er ikke det her nummer. Jeg synes, når du er voksen, så synes jeg, du klarer det meget, meget, meget flot. Kunne du ikke tænke dig at få et ballondyr? Det er også hej.